Jeg skal cut åbne den her nu, fordi at, ja, det er bare sjovt. Så nu får vi lige alt det. Okay, vi gør lige det sjove for den sidste gang. Okay. Den kan også gøre sådan her. Ja, yeah. Okay. Lad os bare komme til sagen og få gjort det. Jeg gjorde det. Jeg fucking gjorde det. Ej. Okay. Må man godt røre ved sådan noget her? Det ved jeg faktisk ikke. Sådan. Okay. Okay. Okay, vi tager lige noget vand i. Jeg ved ikke, om det bliver godt, men altså. Det dufter ikke særlig godt. Gid, jeg havde noget aktivator. Look at this. What? Nu begynder det at blive tykt. Okay, nu har vi lidt mere vand i. Fordi det begynder sådan at blive lidt hårdt. Eller sådan bedre, da jeg puttede det i. Der kommer en part 2. Ja.